Hej Jesper. Hej Jesper. Jesper, kan du ikke lige starte med at præsentere dig selv? Jo, jeg hedder Jesper Madsen. Jeg er lige netop fyldt 60 år i sidste uge. Jeg har en svineproduktion i Jylland på flere forskellige steder, fra Give i syd til Holstebro i nord, lidt over østpå. Og så handler jeg med gris, hvor vi omsætter nok imellem 15 og 18.000 om ugen. Okay, til ren eksport? Nej, både eksport og hjemmemarked. Okay, vi sælger stort set kun slagtesvin i Danmark til små slagterier, og så sælger vi smågris hovedsageligvis til eksport. Ja. Ja. Hvor mange søer har du selv? 400-2500. Ja. Og så alle dine egne grise, bliver de fedet her i landet? Nej, det gør de ikke. Langt de fleste af mine egne grise, de går til eksport. Okay, ja. Som 7 kilos gris? Som 30 kilos gris. 30 kilos gris, ja. Okay. Ja. Men, det er hovedsageligvis Polen og lidt til Italien. Ja. Men nu har der jo været rigtig meget debat omkring dansk svineproduktion her. Hvor synes du egentlig, at dansk svineproduktion er på vej hen? Jeg synes faktisk, det er svært at sige, hvor dansk svineproduktion er på vej hen. Hvis jeg kigger på producenterne, og hvis jeg kigger på dansk landbrug i det hele taget, så synes jeg, at de er ufatteligt dygtige, og synes egentlig også, at de skulle have en kæmpe fremtid. Hvis jeg kigger på vores politiske mønster, og måske befolkningen, det er jeg faktisk lidt i tvivl om, men i hvert fald vores politikere, så er der noget, der tyder på, at dansk svineproduktion er ved at lukke. Nu er jeg som sagt blevet 60 år, og jeg kan huske mange år tilbage. Jeg vil sige, at alle de år, der har der været nogle vinde, der har blæst i retningen af, at vi skulle have lukket vores danske landbrug. Jeg lige vil tro, at nu har politikerne måske alligevel efterhånden fået det gjort så godt, så det lykkes dem at få lukket en stor del af landbruget ned. Det synes jeg er trist, for jeg synes, det er på falske forklaringer og på ikke ægte oplysninger om, hvad det er, der foregår i vores landbrug. Og det her med, at fremtiden for dansk landbrug, det må jeg også sige, den har aldrig været i den situation, den er nu. Fordi det er jo man har jo kæmpet for, at oksekød, det må det ikke blive dyrere, og nu er man så ude og diskutere omkring dansk svineproduktion, og det man faktisk er ved at gøre, det er ved at gøre grisen endnu dyrere. Men det, der sker nu rent politisk her, nu ved vi jo ikke rigtig, hvor det ender henne jo, men der kommer jo nok en eller anden form for regulering i fremtiden. Jeg tror også på, at der kommer en regulering, og jeg tror jo, at der er flere muligheder for, hvordan det gør. Det kan komme via lovgivning, og det kan jo også komme via, at man går ind og laver nogle støtteophørsordninger. Jeg er ikke i tvivl om, at der kommer noget. Jeg er ikke i tvivl om, at vores svineproduktion bliver nedbragt. Og noget af det, der er rigtig kedeligt ved det er jo, at vi har jo i hvert fald så vidt som jeg er orienteret, og jeg er trods alt orienteret en del ud af det, eftersom vi sender mange tusind grise til eksport hver eneste uge, så ved jeg også lidt om, hvad der foregår i udlandet. Jeg er jo ikke i tvivl om, at vi ligger i den absolute top, både når vi tænker på forskning og på genetik og andre ting. Og jeg er jo rej for, at i det øjeblik, at vores produktionsmængde den er nedadgående, så er jeg simpelthen rej for, at vi jo ikke kan blive ved med at vedligeholde og opretholde vores forskning, som jo dermed på sigt vil gøre, at vi falder ned. Ja, men når man ser på dansk svineproduktion isoleret, er det så soholderen, der bliver mindre, eller er det slagtesvin, der ryger ud af landet? Vi kan ikke enten så skal vi jo, vi kan godt føde nogle svin i Danmark, men det skal også have et økonomisk incitament til at gøre det jo. Og det er jo det her med, jamen, hvad er det, der skal rykke? Er det slagtsvineproduktionen, der bliver reduceret, eller er det soholderne, der bliver mindre? Jamen i bund og grund tror jeg, det er begge dele, men jeg tror egentlig, at det kommer til at ramme slagtesvineproduktionen hårdest. Først og hårdest? Ja, og det er sådan, nej, det er ikke sikkert, at den bliver ramt først, men på sigt bliver slagtesvineproduktionen, tror jeg, ramt noget hårdere end smågrisproduktionen. Og det gør den jo ud fra, at i mange perioder kan vi jo godt lave penge ved at sælge 30 kilos gris til eksport. Ja. Men vi har faktisk utroligt svært ved at lave penge ved at føde en 30 kilos gris færdig til slagt. Ja. Og hvis ikke vi kan lave økonomi fra 30 og så op til 100-20 kilo, hvor vi slagter dem, jamen så vil slagtesvineledet jo falde ud. Ja. Og jeg ved jo, at der har været gjort tiltag for år tilbage, der sagde, at de der eksporterer gris, de skulle stoppes, fordi de eksporterede arbejdspladserne.
I min verden er det helt anderledes. Vi har opretholdt arbejdspladserne, og det har vi gjort i form af, at vi blev ved med at producere nogle 30 kilo grise, der gik i penge. Hvorimod, hvis vi har pålagt folk, at de skulle færdigproduceres i Danmark med tab, så havde vi lukket den produktion ned for mange år siden, som i dag udmøntes i en eksport. Og når jeg siger, at det vil lukke mange arbejdspladser ned, så er det jo måske nok ikke slagteriarbejdspladser, fordi dem kommer de grise jo ikke frem til. Men der er jo nogle vognmænd, der kører, både med de små og de store grise. Der er nogle foderstoffer, der har masser af folk på deres fabrikker. De har lastbiler, der kører rundt. De sælger, der er brændstofsalg, der er mekanikere og autoværksteder, der skal vedligeholde den slags ting. Der er den lokale elektriker ude på landet, der er mureren og der er tømreren. Jeg snakkede med en elektriker engang ude i et landdistrikt, som havde 8 svende, og han sagde, når landbruget har det godt, så har vi det alle sammen godt. Når landbruget har det skidt, så tjener vi simpelthen ingen penge. Og det er jo lige præcis det her med at eksportere grise også. Altså, hvis nu at produktionen den lukker ned i Danmark, og det kan både være kvæg og svin, jamen så er der jo nogen, der har den opfattelse, så bliver det produceret for eksempel i Østeuropa. Og det er faktisk ikke helt rigtigt. Grisen ryger faktisk helt ud af Europa mange gange. Altså, den bliver simpelthen ikke produceret længere i Europa, fordi det er jo også svært andre steder i Europa at bygge en produktion op. Og det er i hvert fald noget, at man lige skal være opmærksom på, at vi skal jo ikke outsource vores fødevaresikkerhed. Og det er jo reelt det, man er i gang med her jo. Det er simpelthen at skubbe noget fødevaresikkerhed ud af Europa jo. Og det har du jo fuldstændig ret i. Det er noget med vores fødevaresikkerhed at gøre. Men jeg tror jo også, at dyrevelfærden, hvis du kommer til Kina, den er ikke højere, end den er i Europa. Måske endda ikke engang i de ringeste lande dyrevelfærdsmæssigt i Europa. Men det er bare der det. Fordi hvis ikke vi producerer her, så får vi bacon made in China. Det er jo der, vi kan ende hen jo. Og vi er jo allerede derhen, hvor kineserne de producerer cirka 50% af verdens svin. Ja. Så når vi tænker på, at Danmark producerer mange svin, så er det under danske forhold, eller i danske, og i Danmark synes vi producerer mange svin, men vi producerer altså en meget, meget lille del af verdensproduktionen, lige godt og vel 1%. Men nu nævnte du også elektrikere, og det er faktisk rigtig stor indflydelse på et lokalt samfund, dansk landbrug. Og det jeg synes jo ikke rigtigt, det bliver italesat. Fordi hvis det ikke er en landbrug og drift og medarbejdere, og jamen, der er jo slagterier også, og vognmænd, som du selv siger, jamen, det påvirker da et lokalt samfund rigtig, rigtig meget. Det er jo hele lokalsamfundet, og det er jo ikke kun de ting, vi nævner her, for du kan jo bare blive ved. Hvad med den lille lokale købmand, der ligger måske i en landsby, der ikke har lukket til købmanden endnu? Jamen, den er jo også understøttet af, hvad der foregår i lokalområdet, og det er jo også der, hvor det stadigvæk er en skole tilbage i lokalområdet, så er det jo også på grund af de der arbejdspladser, der er i lokalområdet. Fordi hvis pludselig bønderne ikke er der mere, så har deres medhjælpere jo heller ikke børn, der går i skole. Nej. Så det hele ude i lokalområdet er jo også afhængigt af landbruget. Og landbruget er naturligvis også afhængig af, at der er et velfungerende lokalområde. Hvorfor tror du egentlig ikke, det bliver hørt af politikere? Fordi det er jo ikke... De har ikke rigtig nogen fornemmelse af, at hvor stor påvirkning det faktisk har. Det er i hvert fald, hvad jeg ligesom kan forstå på det hele. De er jo ikke klar over, hvad det betyder for et lokalsamfund. Nej, hvis vi ser meningsmålinger, der bliver lavet i vores samfund, så siger de jo faktisk stadigvæk efter en modbydelig valgkamp, i hvert fald set med landbrugsøjne, så siger meningsmålingerne jo rent faktisk stadigvæk, at over 50% af vores befolkning tror på landbruget og mener, at vi har brug for landbruget, selv efter den der voldsomme hets. Ja. Men det er jo ikke det, der gør sig gældende ved politikerne. Der var 1 eller 2 partier, der på en eller anden måde forsøgte at kigge ind i, hvorfor er det landbruget mener, de har en berettigelse. De andre politiske partier, de er jo ved at falde over hinanden for at forklare, at det landbrug, det skulle have nogle helt andre regler og setups. Nu er det jo sådan, at finder man et brødent kar, uanset om det er landbrug eller hvor det er, så kommer det jo mange gange til at gå ud over alt og alle. Og det synes jeg jo er voldsomt skæmmende og skræmmende. Fordi det undrer mig, at hvis en mand, det kunne jo være mig selv, havde en gris med et dårligt ben, og der kommer en uanmeldt kontrol, så får vi en politianmeldelse. Men når jeg oplever min mor på 80 år, som sidste år skulle have et nyt knæ og komme ud, ikke i en kiste, men det var da tæt på,
Hun kom ud med stomi, og kan ikke gå mere, sidder i en kørestol, og sådan vil resten af hendes liv jo så forme sig. Så tænker jeg ved mig selv, de læger, der begik fejl der, hvordan i alverden kan en knæoperation ende i, at man kommer ud og sidder næsten som en grøntsag, og skal have sin afføring ud af siden. Det er faktisk ikke ført til, at der er nogen, der er anmeldt for noget som helst. Det er jo beklageligvis en menneskelig fejl. Ja. Så det kan åbenbart ske, når vi snakker personer, men det kan ikke ske, hvis vi snakker gris. Og snakker vi på sygehus, der har måske godt nok nogle 100 patienter, men mange tusind ansatte, så er det okay. Men hvis vi snakker en svineproduktion, der måske har 35.000 gris og 8 ansatte, så er det helt urimeligt, hvis man har overset en gris. Så det er lidt svært at være landmand, og det er lidt svært at blive hørt. Jeg føler jo, at vores politikere, de virkelig manipulerer med os, og måske er de blevet manipuleret med af nogle dyrevelfærdsorganisationer og lignende. Fordi jeg kunne godt tænke mig, jeg har selv inviteret politikere ud og se både vores stalde og vores transportvirksomhed, der vi også, som sagt, handler mange grise. Og vi har også oplevet et par politikere, der har taget imod, og som er gået fra os, umiddelbart meget forundret over, at forholdene er så gode, som de er, og slet ikke forstår, hvad det er, de hører til daglig. Men hvor er den gået galt, Jesper? Altså det her med, det er jo, altså, når den kommunikation, der er fra dansk landbrug, den er ikke været god nok. Fordi det er jo som om, at når det er muligt at blive ved med at køre sådan en hets mod et erhverv, der gør alt, hvad de kan, for både dyr og medarbejdere skal have det godt, altså, så bliver man bare kørt over i sådan en valgkamp. Altså, det er som om, at der er jo ikke nogen empati for erhvervet. Nej, jeg tror, det går galt der, hvor landmændene er jo generelt nogle aktive, nogle stræbsomme og nogle effektive mennesker, som bruger rigtig mange timer på deres erhverv, og de går, dem jeg kender, helt generelt voldsomt meget op i, at det der erhverv, det fungerer. Ja. Det er simpelthen deres liv. Det er jo ikke kun deres job, det er hele deres liv, og de bor på stedet, og de interesserer sig for det landbrug, den natur og de grise eller køer, som de nu engang har sat sig for, at de gerne vil have. Det er en livsstil. Ja, det er en livsstil. 100% en livsstil. Og jeg tror jo, at det går galt der, hvor de er så fokuseret på det, de foretager sig, at de slet ikke kigger til siden og ser, at der er nogen, der tænker noget andet. Ja. Og jeg tror, at gruppen, basic-gruppen på at være imod landbrug, den er utrolig lille. Der findes nogle enkelte mennesker, og måske tit de samme mennesker, som sætter sig op imod alt og alle. De kan lave demonstrationer på Rådhuspladsen eller rundt i byerne, eller de kan komme i tanke om ting, der er forkerte. Der er nogen, der synes, det er forkert at spise kød, og så laver man en demonstration mod det, og så laver man en stor kampagne om, at dyrene har det forfærdeligt. Jeg tror, en ganske lille gruppe mennesker får rigtig meget ud af at råbe højt. Og landmændene, hvis vi så går tilbage til dem, så er de ikke en gruppe mennesker, der råber højt. Ja. Landmændene er en gruppe mennesker, der egentlig gerne vil passe dem selv, som gerne vil have ro, og som gerne vil have orden i, hvad der foregår. Og de får ikke stillet sig op imod de andre, og laver en blokade, og blokerer Christiansborg af, og tænder bål ude på Rådhuspladsen, og hvad nu ellers det skulle være. De ligger simpelthen ikke til landmænd. De har en faglig tilgang til problematikken, i stedet for at have en aktivistisk. Det er den opfattelse, jeg har. Jeg deltager heller ikke selv i demonstrationer, men jeg kunne samtidig beundre, når franske landmænd de går på gaden og siger, ja, nu er det er imponerende. Ja. Der er virkelig sammenhold. Ja, og det ligger simpelthen ikke til, det ligger måske helt overordnet set ikke til den danske mentalitet, men det ligger i hvert fald heller ikke til landmændenes mentalitet. Nej. Det er en anden type mennesker, end dem, der hænger landmændene ud. Og så tror jeg simpelthen, at mange landmænd er kommet dertil. Jamen, hvad nytter det? Fordi de kører os jo over alligevel. Ja. Og en af de ting, der også har været et tema, det er jo længden på grisens hale. Ja, men længden på grisens hale, nu er det jo ikke sådan som dem, der måske halekuperer en hund helt inde ved haleroden. Man tager jo et par centimeter af i spidsen af grisens hale. Ja. Og det er sådan, at en gris, den har jo ikke nerver i den yderste del af halen. Og hvis en anden gris kommer og bider den i halen, så mærker den det ikke i første omgang, for den bider der, hvor der ingen nerver er. Når først den kommer ind til nerven, så er der faktisk gået så meget betændelse i, at så mærker den det ikke længere, at den bliver bidt op i halen. Og så begynder der at gå i bylder i ryggen af grisen, på grund af, at der kommer betændelse den vej ind omkring. Men ved at vi klipper den stump af halen, så er vi inde ved nerven, og det vil sige, at når en anden gris vil bide den i halen, så flytter den sig, og så får den ikke bylder i ryggen. Ja.
Og så noget som halebid, det er jo også et stort problem ved økologiske grise. Ja, altså jeg er jo nok en af dem i Danmark, der handler og transporterer flest økologiske grise. Og Er det så til intern, eller er det til eksport? det er ikke til eksport, det er kun i Danmark. Det er kun i Danmark. Det er kun i Danmark, ja. Men det undrer mig jo meget, som du siger, at der også er økologiske og frilandsgrise, for jeg har nemlig også en stor del af Danmarks frilandsgrise. Men de er jo også bidt i halen, og spørger du mig helt personligt. Jeg har været for ikke så lang tid siden, var jeg til et større foredrag, hvor der var en professor fra København, som skulle fortælle om, hvad for nogle grise, der havde det bedste, og hvad for nogle, der havde det ringst. Og han havde jo nogle plancher og noget, hvor han så viser, at en konventionel gris jo er den, der har det klart ringst. Det er der ingen tvivl om. Så er der en frilandsgris, den er så på mellemhold, den ligger trods alt op i den gode velfærdsdel, og så er der en økologisk gris, den har det fede liv. Der er nødt til at sige, at jeg er lodret uenig. Og om den konventionelle indendørsgris har det ringst, har jeg rigtig, rigtig svært ved at udtale mig om. Men når jeg ser to udendørsgris, nemlig en økologisk gris og en frilandsgris, så har frilandsgrisen det i min verden bedst. Og det er jo fordi, at der er en lovgivning, der hedder, at en økologisk gris, den må kun sprøjtes én gang i sit liv. Og en frilandsgris, den må du smertelindre lige så tit, der er behov for det, lige så vel som du må med en indendørs konventionel gris. Så når jeg ser en frilandsgris, så ved jeg, at, nej undskyld, det er egentlig ikke sådan, jeg vil sige, men en økologisk gris, den vil jo mange gange, det er jo et højprisprodukt. Mange gange vil landmanden jo, hvad det vel er meget naturligt, vælge at sige, lad os lige vente og se til i morgen, om ikke den er bedre. Det er jo ikke dyrevelfærd for mig at sige. Dyrevelfærd, det er, at du har den der, altså nu snakker jeg om, hvis den for eksempel er bidt i halen. Det kan også være en anden sygdom, for du må jo stadigvæk kun give den penicillin én gang i dens liv. Ja. Men hvis du har den frilandsgrisen, som jo lever under de samme vilkår, den får ikke økologisk foder, men den lever under de samme livkår og betingelser, så har du den gris, der bliver smertelindret, hvis den har et problem. Og derfor, og da jeg så spurgte ham, den her professor, om han kunne forklare mig det, så sagde han, jeg gider slet ikke diskutere med dig, for vi er 35 professorer fra Europa, der har været samlet, og vi er blevet enige om, det er sådan, det er. Så siger man, det var jo et grundlag for at blive enige. Det havde han ikke. Nej. Det havde han ikke, og han sagde, vi skal ikke ind i den diskussion. Men er det ikke kun 2% af den danske svineproduktion, der er økologisk? Jo, det er knap nok, tror jeg. Det er okay. Det er knap nok. Ja, men det fortæller også lidt, at altså, der er jo nogen, de snakker jo som om, at de køber i hvert fald 98% økologisk. Men det er stik modsat. Altså det er folk, de køber på pris. Det er der slet ikke nogen diskussion om. Eller gul mærke, fordi det er ved at være at gå for dato, ja, så er det billigere endnu. Sådan det bare. De køber på prisen. Ja. Men altså, og så det fortæller også bare, at det er jo halebid ved økologiske grise, den er i hvert fald lige så slem, som den er ved konventionelle. Og jeg kender faktisk en, der har haft slagtesvin på dybstrøelse i 30 cm halm. Det har han haft i 10 år. Indtil han stoppede. Og han gjorde det. Han startede simpelthen op med det, fordi at, han mente, det var en velfærdsgris, som folk de faktisk ville betale for. Og i de 10 år, han har haft slagtesvin på dybstrøelse, der er der ikke været en øre mere at hente med forbrugeren på grund af dyrevelfærd. Og så stoppede det. Og så gik slagtesvinen på spalter. Og så kom de på spalter. Og det er jo bare igen, altså det er jo igen det her med, hvad debatten, den er fuldstændig, den er skæv. Altså politikerne, de forsøger jo at sælge en følelse, som, hvor forbrugeren, de går altså på pris. Og det er jo helt klart sådan, det er. Vores politikere, de går jo efter popularitet, for de vil gerne have nogle stemmer. Og jeg synes jo, at med al tydelighed, vi så det ved det lige netop overstående folketingsvalg, at så mange partier lige pludselig var imod landbrug. Jamen, det giver jo ikke nogen mening, at så stor en del af vores folkevalgte skal være imod landbruget, når så stor en del af befolkningen rent faktisk stadigvæk ser landbruget som en stor indtægtskilde og en stor bidrager til vores velfærdssamfund i Danmark. Når nu vi snakker om det med halevidene, som du siger, og dybstrøelse og så videre, så vil jeg så sige, at jeg ved, at der er lavet en kæmpe stor undersøgelse i Danmark. Den bygger på 1,9 millioner grise, som skulle vise, at de der dyrevelfærdsgrise, de havde det meget bedre end de andre. Den er aldrig nogensinde blevet offentliggjort i Danmark, for det viste sig, at det var ikke rigtigt.
Det viste sig, at der var mange flere sygdomskoder ved dem, man troede, der var dyrevelfærd, end der var ved de andre. Den store undersøgelse på 1,9 millioner grise, den er blevet offentliggjort i Frankrig ved en tilfældighed eller måske ved en fejl. Den er aldrig blevet kommenteret i Danmark. Hvor gammel er den? Den er nok cirka 5 år. 5 år gammel? Ja, cirka. Og det er simpelthen ikke kommet til... Man har simpelthen valgt at sige i Danmark, det var jo nogen, der havde fået lavet den der undersøgelse, fordi man ville vise, hvor skidt de danske grise havde det. Men da man så fandt ud af, hvad undersøgelsen sagde, så valgte man at lade være med at offentliggøre den. Ja. Og den er udarbejdet af et dansk universitet. Ja. Med hensyn til det, så kan jeg sige, at men resultatet passede ikke lige ind i debatten? Det passede ikke ind i debatten, nej. Der er lavet, jeg vil sige, meget stor slagteri i Danmark, som slagter mange økologiske grise. Jeg ved det helt konkret, når de går i gang med at slagte øko- eller frilandsgris, så går der 6 mand mere på kæden. De har kun ét formål. De skal fraskære bylder. Og lige så snart man er færdig med at slagte de der lange på de økologiske grise. Det er økologiske og friland. Men det er de 2 kategorier, der har de lange haler. Og det er simpelthen et tegn på, at de grise de får mange halebi, fordi de netop ikke har den der lille afklipning, der gør, at når de bliver bidt i halen, så flytter de sig. Derfor er der ikke nær så mange procentvis konventionelle grise, der er halebid. Fordi at når en gris, der har en nerve ude i halen, bliver bidt af en anden gris, så flytter den sig, og så er det halebid færdigt. I de fleste tilfælde. Så er der selvfølgelig grænsetilfælde, som vi også, som de har set i en tv-udsendelse og så videre, hvor der går nogle grise i en intensiv besætning, man kan sige, de skulle ikke have været der. Og det skulle de jo ikke have været. Nej. Men helt overordnet set, der er det de grise med de lange haler, der har den største lidelse, for de får bylder i ryggen. Ja. Men hvad siger du egentlig til den øgede kontrol omkring de her, blandt andet også halebid og... Jamen, jeg er jo i bund og grund modstander af vores kontrolsamfund. Jeg er ikke ked af, at der skal være orden i egne rækker, men jeg er ked af al den kontrol, der kommer, og uanmeldte kontrol, for den foregår jo utroligt tit, og rigtig mange gange. Jeg har selv på mine bedrifter oplevet 1 år at have 11 uanmeldte kontroller. Og det er faktisk ikke særlig spændende. Altså, pulsen den ryger jo helt derop, hvor man ikke ønsker at have den, når man bliver ringet op, at de står et eller andet sted. Du føler dig som kriminel. Ja, og det er også meget svært ikke at have en eller anden fejl. Altså, du kan køre ud på vejen i din bil og synes, at alting er fuldstændig, som det skal være, og så har du glemt at skifte sommerdæk på den rigtige dato. Så har du jo kriminel uge, selvom du selv synes, at alting var i orden. Det behøver jo ikke være noget galt med både bremser og andre ting. Men en lille ting, som man måske ikke lige har husket, og så vil jeg sige, der er jo betydeligt flere ting for en landmand at skal huske med datoer og kontroller og indsendelser og så videre, end det er for en bilist, der kommer til at køre på sommerdæk. Ja. Men altså den her øget kontrol, at man også snakker om, der skal implementeres på de her svinebesætninger. Altså er det noget, at vil det ændre noget? Altså ja, det vil det. Det vil komme til at lukke mange, for folks psyke kan ikke holde til det. Altså som vi nu har været inde på gange, så handler jeg jo med gris, og det vil jeg også sige, at jeg har jo oplevet at tømme rigtig mange ejendomme, som får folk, der stopper med at have svineproduktion. På grund af, og det er simpelthen på grund af det ja, men det jeg vil sige med det er, når jeg så snakker med dem nogle måneder efter, og spørger dem om, hvordan de har det med ikke at have gris mere, så har jeg kun oplevet én, der ikke har sagt til mig, at vi har jo egentlig ikke noget mod at have gris, og vi kunne egentlig også godt tænke os at få det igen. Men lettelsen ved at vide, at de der hvide biler, de ikke går ind på gårdspladsen, den er simpelthen så stor, så vi får det aldrig mere. Altså de der hvide biler, det er jo Fødevarestyrelsen, og det er et sandt mareridt. Ja, men det er jo også det, der har været i den sidste valgkamp her. Det er jo simpelthen, man kører så en nederdrægtig kamp mod dansk landbrug, at dem, der sidder derude og gør alt, hvad de kan, hver evig eneste dag, de føler sig bare ikke gode nok som mennesker lige pludselig. Og det er jo ikke, jeg synes simpelthen ikke, det er i orden. Vi oplever jo, jeg oplever voksne mennesker, som faktisk er vant til at være velfungerende virksomhedsejere,
som sidder og græder, når de fortæller om de der oplevelser. Det er Ja, nogle modbydelige oplevelser. Jeg har oplevelser af folk, jeg har og det ikke oplevelser, også. men jeg har helt konkret viden. Jeg har snakket med ikke mindre end 3, der er blevet hævet ud af deres seng, inden de er stået op klokken imellem 3 og 4 om morgenen, hvor det pludselig holder fødevarestyrelsesfolk ude på gårdspladsen, der kommer for at lave en kontrol. Det er helt urimeligt og uanstændigt, og folk kan ikke sove for det om natten, når de vågner og i svedeture, og jamen det er bare ikke i orden. Nej. Det er simpelthen ikke i orden. Vi troede, det var et retssamfund, og nu har vi så også sit for rettens ord for, at det åbenbart er ulovligt at klæde sig ud, og så gå ind i folks egne bygninger og gå rundt om natten og lave optagelser. Ja. Det troede jeg ikke, det var i vores retssamfund, men det er så åbenbart også okay. Så bønderne har simpelthen ingen rettigheder mere. Det er jo det her med, at vi har lært, at der er noget, der er rigtigt og forkert. Men i dag, der er den gråzone i midten, den er bare blevet større. Altså man opfører sig simpelthen så ubehøveligt over for andre mennesker. Og i den forbindelse, der er der jo sådan en gruppe mennesker her, både i landbruget, både af kvæg og griseproducenter, jamen, de nærmest synes, at de ikke er gode nok som mennesker, jo, fordi de bliver hængt så meget ud. Det er helt klart den opfattelse, folk de får. Der er også folk, der går psykisk ned på det. Ja, det er der. Det er der. Og det er rigtig, rigtig trist, fordi det har egentlig været nogle rigtig gode samfundsborgere, og nok også nogle borgere, tror jeg, der har ydet en indsats ud over gennemsnittet af vores danske befolkning yder. De har virkelig lagt mange timer i det danske samfund, mange af dem. Og det skal vi simpelthen have noget mere anerkendelse for. Ja, det er der brug for. Nu omkring import af svinekød til Danmark, der var jeg lige inde at se på faktisk en statistik fra 2024. Det var, at Danmark importerer faktisk en betydelig mængde af svinekød, selvom vi eksporterer rigtig mange grise. Og i 2024, der lød importen på 163.328 tons. Og det svarer til 27,2 kilo per indbygger. Ja, det er fuldstændig vildt. Altså, det er fuldstændig vildt. Hvorfor køber man ikke bare i Danmark? Det er jo fordi, at vi bliver pålagt rigtig mange ekstra omkostninger i Danmark, som gør, at vores kød, selvom det måske er en af verdens eller måske verdens bedste kvalitet, så får vi så mange omkostninger lagt på os, at det er billigere at importere det udefra. Og de politikere, som siger, at vi skal overholde nogle strammere regler og krav, og noget mere kontrol og alle de der ting og sager, de accepterer jo, at der kommer billigt kød ind udefra, som sandsynligvis har haft et liv, der i hvert fald ikke lever op til den danske dyrevelfærd. Altså vi kan i hvert fald sige, at udlandsk produceret svinekød, det har i hvert fald en væsentligt højere antibiotikaforbrug, end vi har i Danmark. Altså det ved vi jo, for vi ved jo, at mange af de der udlændinge, jeg har været i mange udlandske stalde, og det billede, du ser rigtig mange steder, det er, når du kommer ind, så står der sådan en række 200 liters tønder ved siden af hinanden. Ja. Der er en slange med i dem hver, og det går direkte på drikkeanlæg ind i stallen. Og det vil så også sige, at de forebygger alting. De har heller ingen sygdom. De har også nogle flotte dyr, men de er godt nok fyldt med noget, som vi ikke må bruge her i landet. Og det er fodertilskud i deres optik, men antibiotika i vores. Ja. Men tilfældigvis er det trods alt også de fleste steder ordinært af deres dyrlæge. Så derfor så er det nok ikke kun tilskud. Men det er bare det, der er forskellen i andre lande. Det er jo, at i Danmark, der må en dyrlæge må jo ikke have nogen form for indflydelse på den antibiotika, der eventuelt skal bruges. Men når du kommer syd for grænsen, jamen, så er det simpelthen et bonusparameter ved dyrlæger. De får bonus af det antibiotika, de ordinerer. Det er jo sådan, i mange af landene, der er det simpelthen dyrlægen, der sælger medicinen. Lige præcis. Så derfor tjener de på medicinen. Ja. I Danmark, der må en dyrlæge kun komme ud og rådgive og sige, du skal bruge den medicin, fordi din dyr har et problem. Ja. Til gengæld, så skal du jo også i Danmark bruge nøjagtigt den mængde, din dyrlæge siger. Hvis du får en flaske medicin, hvor en gris den skal have en sprøjte med 2 ml om dagen, så står der klart og tydeligt, at den skal have en sprøjte med 2 ml om dagen, 3 dage i træk måske, eller hvad nu det er, alt efter hvad det er for præparat. Ja. Og så skal du faktisk kan dokumentere, at du også har givet den pågældende gris 2 ml om dagen, 3 dage i træk. For hvis ikke du har det, så har du overtrådt det, at den faglige kompetence har kommet og fortalt dig. Ja. Så du må godt selv injicere den, men du må ikke selv
bestemme, hvilken mængde den skal have. Det er fastsat af dyrlægen, også hvor mange dage du skal gøre det i. Ja. I udlandet, der skal du måske også gøre det i 3 dage. Men der er det dyrlægen, der sælger medicinen. I Danmark, der er det kun dyrlægen, der kommer og fortæller, det er det, du skal bruge, og så kan du købe det på apoteket. Ja. Så dyrlægen tjener intet på den medicin, han ordinerer. Og du bestemmer jo selv, hvor du indkøber din medicin. Så det er jo ikke sådan, at dyrlægen kommer og siger, nu skal du købe det på Søndergaard Apotek eller et eller andet, fordi der får han så nogle procenter. Sådan er det ikke. Du har fuldstændig frit valg på, hvor du køber den medicin. Ja. Jesper, hvordan tror du, vi kommer foran vores kritikere, så vi ikke hele tiden skal forklare og forsvare? Hvis nu tænker sådan lidt åbent i det her og sige, vi står godt nok i en situation, hvor vi godt kan erkende, at erhvervet er på bagkant. Men hvordan håndterer vi det her rigtigt fremadrettet? Jeg tror, at hvis vores politikere vil høre på, at vi mener, at vi bliver rendt over enden, hvis vores politikere vil høre på, som jeg sagde lige før, jeg tror, det er en ganske lille gruppe, som har påvirket vores politikere, som også har manipuleret vores politikere, så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vores politikere helt generelt sagde, at vi er åbne for at komme ud og se, hvad der foregår. Ja. For jeg tror, det skal drejes derfra. Som landmand og som grisehandler, så er jeg slet ikke aktiv nok til at gå ud og lave demonstrationer og ting og sager, for jeg ønsker den form for protester. Nej. Men jeg vil gerne, at mine politikere vil komme, og hvis man nu bredt fra Folketinget vil tage ud og se, hvad der foregår, og sætte sig ind i, hvad det er, der foregår, og at man så måske fra folketingspolitikernes side en gang imellem kunne sige, det kan godt ske, at vi har set en ting, der ikke var i orden. Men vi har i hvert fald ikke set det billede, som nogen har fyldt os med. For vi har jo haft folketingspolitikere ude ved os. Blandt andet har vi haft en fødevarepolitisk ordfører fra et blåt parti, som var ved os, som jeg også ved, der lavede en del på Facebook efterhånden. Det gjorde han faktisk allerede, inden han forlod os, hvor han sagde, jeg har set noget i dag, jeg aldrig har forestillet mig. Jeg har simpelthen set noget, hvor jeg hver eneste dag udtaler mig om noget, jeg aldrig har været ude at se. Ja. Nu har jeg set det med egne øjne, og jeg har fået en helt anden opfattelse. Og hvor er det dog professionelt? Og da han den dag forlod os, der havde han været med os på Horsens eksportmarked, hvorfra vi har sendt nogle gris. Og der skriver han inde på Facebook, da jeg den pågældende dag forlod Horsens eksportmarked, stod der 11 store internationale lastbiler læsset med danske gris. Og i modsætning til, hvad vi hører igen og igen, så var der ikke én gris, der gav et skrig. Det foregik stille og roligt, og det var vanvittigt professionelt. Ja. Det er ikke, fordi alle folketingspolitikere behøver at udtale sig på den måde, men jeg vil gerne, at alle folketingspolitikere vidste, hvad det var, de udtaler sig om. Eller i hvert fald få en forståelse, en grundviden om, hvad der egentlig er, de står og det er også det, jeg siger. De må udtale sig, som de vil, men jeg vil gerne, at de vidste, hvad de udtaler sig om. Og måske er det samme, når de udtaler sig om andre erhverv. Jeg kan kun forholde mig til mit eget. Ja. Og mange af dem, jeg også møder, Jesper, det er jo også, jeg siger til dem, I kan bare ringe. Det er som om, de er jo lidt bange for at ringe. Ja. Og det er jo nok, fordi de er lidt bange for at udstille sig selv som uvidende. Men altså, der er mange her i dansk landbrug, der med åbne arme vil gerne vil tage imod politikere og sige, kom nu ud og se, hvordan det foregår. Jeg var på et tidspunkt blevet ringet op, det er noget tid siden, af en eller anden gruppe i IKAST, som havde et eller andet arrangement, der hed Landbruget kommer til byen. Og så spurgte de, om ikke jeg ville prøve at komme ud med en stor rislastbil og holde derude sådan det meste af en dag. Ja. For så kunne folk se, hvad det var, der foregik. Og jeg holdt ud på torvet ude i IKAST med en ny lastbil, og der var meget interesse, og vi havde stillet den op for at vise, hvordan ser den ud, når vi læser bilen, og så har vi stillet anhængeren op på en måde, og forvognen på en anden måde, så man kunne se, sådan læser vi, og sådan er bilen, når den kører afsted derude. Ja. Og det var faktisk en god oplevelse. Jeg fik en god snak med rigtig mange mennesker. Og så kommer der en kvinde hen til mig, og så siger hun, hun er meget negativ. Og vi tog en snak om tingene, hende og mig, og så siger jeg til hende, ved du hvad, du skulle jo egentlig tage og stå op en tidlig morgen og komme med ind ud og køre gris. Du bestemmer selv, hvad dag, hvornår på dagen, og hvor du er med hen. Fordi du kan få et tilbud om de der ture, jeg har den pågældende dag, og så siger du, den der vil jeg gerne med på. Ja. Det tog hun imod, så sagde hun, at jeg vil have lov til at komme med om natten og se alt det der forfærdelige, der sker. Så siger hun, du skal med lige fra starten. Altså, du skal simpelthen med fra bilen, den kører fra Herning her. Og det var hun. Og så ringer hun til mig 2 dage efter og siger, nej, det sagde hun egentlig allerede, da jeg stod og snakkede med hende. Jeg synes, det var lidt en skam, jeg stod og snakkede med hende så lang tid ude i IKAST. Hun brugte over en time af min tid, og jeg synes jo, det var vigtigt, at der var mange mennesker, der hørte, hvad vi lavede. Ja. Der var til gengæld rigtig mange mennesker, der stod og hørte på, hvad hende og mig vi så snakkede om. Og på et tidspunkt siger hun til mig, jamen I gør også tingene så meget bedre end dine kollegaer. Fordi hun vidste i hvert fald, at jeg havde en kollega, der havde en del lastbiler, og de kørte rundt uden nummerplader på.
Og hun måtte ikke komme ind på deres grund, for hun havde været der for at optage mange gange, og hun var for dyrenes beskyttelse. Okay. Så siger jeg, vi har nok ikke nogen kolleger, der kører rundt uden nummerplader. De kører trods alt på vejnettet. Men det endte med, at hun ville gerne med ud og køre et Las Gris, og hun kom med en chauffør til Sønderjylland en tidlig morgen klokken 1, og han skulle ned i Las Gris i Sønderjylland, der skulle køres til Sjælland. Og 2 dage efter ringede hun til mig og sagde, jeg vil gerne have den der chaufførs navn og adresse og hans telefonnummer. Så siger jeg kan jo ikke bare lige sådan uden videre, bare lige uden navn udlevere folks. Ved du hvad, siger hun? Det var simpelthen en kæmpe oplevelse. Prøv at tænke dig, siger hun. Da han var færdig med at lade Gris, og vi kom ind i den der dejlige varme bil, så sagde han til mig, du kan hoppe op i køjen og sove. Og da jeg vågnede 1,5 time efter, siger hun, der duftede der frisk kaffe i hele bilen, og så har han lavet morgenmad til mig. Ja. Og sikkert dog en oplevelse, siger hun. Men han var også ud over det almindelige. Og så er jeg nødt til at sige, hun havde jo aldrig været med nogen før. Måske ville alle de chauffører, hun havde været med, have været ud over det almindelige. Det er derfor, jeg gerne vil, at vores politikere sætter sig klart og tydeligt ind i, hvad er det, vi foretager os. Ja. Og så har de lov til at sige, det der, det er uanstændigt. Men de er nødt til lige at vide først, hvad er det, de udtaler sig om. Ja, selvfølgelig. Sæt sig ordentligt ind i ting. Ja. Og det er jo en rigtig positiv historie. Det var en positiv historie. Ja, og vi har faktisk oplevet ikke mindre end 4 gange, at der er nogen, der har været med ude at køre. Og grunden til, at hun ville have fat i chaufføren, var så, hun ville ind til ham med 2 poser kaffe, fordi han havde lavet den her morgenkaffe til hende. Ja, jamen, det var godt. Ja. Men noget, at du også er meget opmærksom på og gør rigtig meget for, det er jo dine afrikanske medarbejdere. Du har jo nogle rigtig gode succeshistorier. Ja. Vi har på et tidspunkt spurgt lidt om, vi har jo de der afrikanske praktikanter, og efterfølgende også nogle af dem, der er på arbejdskontrakter i Danmark. Og på et tidspunkt fandt jeg ud af, at alle dem, vi havde ansat, de var kristne. Og så fik jeg fat i menighedshuset derhenne i Nøvling, her imellem Herning og Vildbjerg, og fik snakket med om ikke det var noget, vi lavede nogle arrangementer. Og der har vi så, hvor jeg er en af initiativtagerne, sammen med Indre Mission, som ejer huset, lavet nogle arrangementer, som byder afrikanerne ind til en afrikanerfest en gang om måneden. Ja. Der er alle afrikanere i Jylland velkommen, og vi har faktisk tilbudt, at vi afhenter dem gratis i en radius af 70 km herfra. Vi henter dem til middagen starter, og vi leverer dem ud igen, når klokken er 22.15, så holder vi. Det er, synes jeg ved ikke, om jeg må sige en kæmpe succes. Det er en vanvittig positiv oplevelse. Ja. Vi har fra en enkelt gang, har der kun været 31, men ellers så har vi op til nogen 60. De er glade, og de er lykkelige, og de er simpelthen bare nogle fantastiske mennesker at arbejde med. Og når jeg ønsker at gøre noget for dem, så er det jo fordi, de hjælper mig med den dyrevelfærd, som mine politikere siger, at vi ikke har i vores erhverv. Jeg har jo nogle mennesker, der hver eneste dag står op sammen med os andre, og i det her tilfælde afrikanere, som støtter op om, at vores grise skal have det godt. Og for mig er det utroligt trist, at vi så har et folketing eller en regering, jeg ved ikke, som nu i forrige uge, valgt at lukke ned for, at de der afrikanske praktikanter må komme til Danmark. Og hvad var begrundelsen egentlig for det? Jamen, begrundelsen, vi hørte i valgkampen, var jo, at Socialdemokratiet sagde, at vi skal have lukket for de der afrikanere, for der er kommet for mange de sidste par år, så der må være et hul i lovgivningen. Ja. I min verden, der er der ikke noget hul i lovgivningen. Vi har simpelthen brug for dem. Ja. Der er ikke danskere nok, der vil passe vores dyr. Og da vi jo rent faktisk går ind for, at vi skal have en ordentlig dyrevelfærd, så skal vi have nogen til at hjælpe os. Og om de kommer fra Afrika, eller fra Litauen, eller fra Danmark, eller et hvilket som helst andet sted, det har jeg sådan set ikke nogen som helst holdning til. Men det jeg har fundet ud af med afrikanerne, frem for at vi har haft et par, som kom fra et par muslimske lande, så bygger de der afrikanske borgere, som vi har, og de kommer fra 3 forskellige lande, de bygger på et kristent samfund, som vores danske samfund også bygger på. Og derfor mener jeg, at de har været meget, meget nemme at integrere her ved os. Ja. Venlige, pligtopfyldende og helt til bunds reelle folk at snakke med. Jeg har aldrig fundet ud af bare en af dem, der har snydt mig for en 5'er eller for en halv times arbejde. Og jeg synes, det er virkelig godt initiativ at samle dem, så de kan få noget sammenhold. Og det er jo også noget, der har fået mediernes bevågenhed. Altså, vi har jo, Jyllandsposten har jo faktisk flere, der har haft ryddet hele deres forside for at fortælle om det, vi foretager os ude. Ja. Vi har været i Jyllandsposten 4 dage i træk. En dag var lederen i Jyllandsposten udelukkende om, hvad det var, der foregik herude.
Ja. Så har vi været i, naturligvis, fordi det er Indre Missionshus, det foregår i, så har vi været i Indre Missions fagblad, som hedder Impuls. Vi har været ringet op nu af et andet medie. Derudover har vi været ringet op i sidste uge af Politikken, som siger, at vi vil gerne over og se, og være de næste, der får lov til at lave artikler om, hvad der foregår i Vestjylland. Ja. Og vi har været jeg har været interviewet en morgen i 10 minutter i Danmarks Radio, nyhedsudsendelse, for hvad i alverden er, der foregår. Så det har givet mediebevågenhed. Og jeg har så hørt eller set en tidligere overvismand, der har udtalt, at den der integration, som er svigtet i Danmark i årtier, den er lykkes her i vores område på få uger. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Men vi er også rigtig glade for at kunne tilbyde de der udenlandske praktikanter et sted, hvor de har været glade for at være. Så alt det der med, at vi udnytter dem, og at det er løndumping og andre ting. Jeg giver en afrikansk praktikant mere, end jeg skal give for en dansk elev. Så det er ikke løndumping. De bor i veludstyrede hus, hvor der er alt det, de skal bruge. Og det er gode hus, det er dyre hus. De giver imellem 1.500 og 2.000 om måneden i husleje, inklusiv vand, strøm, varme. Ja. Og alt det indebo, der skal være. Jeg kan simpelthen ikke se, at der er nogen, der bliver udnyttet til noget som helst. Og så har I bare været rigtig gode til at skabe noget socialt samvær omkring dem. Ligegyldigt om de arbejder her eller andre steder i Jylland eller Danmark. Vi har jo, altså det der arrangementer, vi holder en gang om måneden, de er for alle. Og vi har sågar nogen, der har ringet. Jeg tror, jeg har en halv stykker, der har ringet fra Sjælland og spurgt, må vi også komme? Ja. De har så spurgt, har du mulighed for at hente os? Det har jeg naturligvis ikke. Men de er hjertelig velkommen. Ja. Og det skal så siges, at min datter er også været til at arrangere det. Hun er 26 år og bor i Aarhus. Og hun synes, at det er nogle fede arrangementer. Og de har så nogle af de her afrikanere, de er jo generelt imellem 20 og 30 år, de har spurgt hende, vil du ikke arrangere en sommercamp for os? Ja. Så hun er i gang med at arrangere en camping, sammen med noget internationalt camping her i Hjallerup i midtsommer i 3 dage for dem. Ja, super initiativ. Ja. Nu transporterer du jo også en del gris ud af landet. Og det, jeg lige vil høre dig om, det er jo med, hvor længe kan det være ok at transportere gris ud af landet, der skal opfedes uden for Danmark? Altså, du tænker på afstanden, eller hvad tænker du? Eller, ja, altså eller overmål, eller? Jamen, kan det blive ved med kan det blive ved med at gå, den forretningsmodel, og sende gris ud af landet? Jeg har rent faktisk lige for ganske nylig til en håndboldkamp i Team Tvis Holstebro hørt en mand, der udtalte sig om, at hans datter var i København, og hun havde ualmindelig meget forstand på gris. Og jeg sad bare og overhørte samtalen. Så personen, hun sagde det til, sagde, nå, er din datter landmand? Nej, hun studerede jo i København og så videre. Men han kunne jo så fortælle, at det har hun fortalt datteren, over 50% af de grise, der blev kørt til Tyskland, de er døde ved ankomst. Så ned til at sige, jeg har eksporteret gris det har jeg vel efterhånden gjort i 38 år, tror jeg. Ja. Jeg har oplevet én gang, at der var 2 grise, der var døde på en transport, som var meget lang. Ja. De grise, de er simpelthen læsset og taget hånd om på professionel vis. Ja. Det er meget, meget dygtige folk, der kommer og henter dem. Der er ikke mange danskere, der kører med dem, for igen har vi den situation, at danskere er ikke, de er jo ikke vilde med ikke at være hjemme i deres hus om aftenen mere og så videre. Så de der langturschauffører, de er jo typisk andre lande, og vi bruger rigtig meget polakker. Det er dygtige polakker, det er veluddannede polakker, og det er folk, der ved, hvad de har med at gøre. Vi sender jo mange tusind gris. Vi sender mange tusind gris afsted om ugen, og Danmark som helhed sender jo ekstremt mange tusind gris til eksport hver uge. Og jeg hører ikke, jamen så ser man jo en enkelt gang et skrækbillede. Det er måske 10 år siden, vi sidst har hørt om et læs gris, hvor der var noget, der var gået galt. Det man bliver ked af, det er jo, når man ser TV-avisen, de siger, at så er en stor dansk-fynsk vognmand blevet taget i Tyskland igen, og han havde et eller andet problem, og så ser man en lastbilchauffør, der stiger ud af bilen og lukker døren op, og så vælter grisen ud, fordi den er overlæsset.
Det, der er kedeligt, det er, at det ikke er den danske vognmand, der kører der. Det er en tysk vognmand på en tysk resteplads, og de brugte det nok i næsten 10 år i TV-avisen, når de viste det, fordi det var hele tiden, når de snakkede om den her danske vognmand, så viste de billeder fra Tyskland. Ja. Det er en tysk vognmand på en tysk resteplads. Han har aldrig i hvert fald på daværende tidspunkt hentet grise i Danmark, og han hedder Michael Lager. Han har så læsset det dobbelt af det antal grise, han bruger. Hvorfor skal dansk svineproduktion lide under det? Det er jo ikke os. Vi har dyrlæger på alt, hvad der foregår. Der er dyrlæger, der laver læsekontroller. De er inde i bilerne på, ikke på alle transporter. Alle transporter, uden undtagelse, bliver godkendt af dyrlæge. Alle dyr bliver godkendt. Men det er ikke alle transporter, de er inde og laver en individuel. Men det kommer på masser af uanmeldte kontrolbesøg, når vi læser. Og så følger de med ind og ser, hvor mange grise kommer der i hver enkelt rum. I og med, at vi jo har forhåndsanmeldt hver enkelt eksport, har oplyst, hvor mange kvadratmeter der er på bilen, har oplyst, hvad grisene de vejer, så har vi også allerede på forhånd fået at vide, så må du læse x antal gris på den bil. Ja. Og hvis du kommer med 10 gris mere til den bil, end du har anmeldt, selvom det måske må være, hvad ved jeg, 550-30 kilos gris, eller hvad vi nu snakker om, kommer du med 10 gris for meget, så får du dem afvist, du får en indskærpelse, og i mange tilfælde en ordentlig bøde. Så det er ikke noget, der foregår. Det er simpelthen i folks hoveder, at de der ting foregår. Og det var jo også det, den pågældende folketingspolitiker sagde den der på Horsens eksportmarked. Hold da op, hvor er det her professionelt. Ja. Men hvad er det så samfundet ikke accepterer ved det her? Eller hvad er det, man skal have den til at acceptere? Jamen altså, som jeg siger, så tror jeg, vi starter ved politikerne, og så skal vi måske have nogle flere åbne husarrangementer. Jeg har jo en kontordame, der sidder herinde, og hun har nogle gode venner, der har et kvæglandbrug, og den der, de lukkede køerne ud, der er de åbne hus, der kom i Skive 4.300 mennesker ud på én landbrugsejendom og så køerne komme ud. Ja. Så måske skal vi have lidt mere åbning. Vi har det jo. Vi kan sige, problemet ved at holde åbent ind i vores svinestalde, men det må vi jo løse. Problemet ved at holde åbent er jo, at vi har jo i de fleste danske svinestalde et exceptionelt højt sundhedsniveau. Og vi er jo livsens reje for at få nogle sygdomme slæbt ind. Ja. Men det er vi nødt Fordi til der at er løse. mange dyr. Der er mange dyr, og det bliver nemt hurtigt påvirket. Ja, og hvis du kommer De går ind og knopper sig op af hinanden hele tiden, ikke? Jo, Så det... og kommer du ind i sådan en stald, og du får bragt, at det er jo sådan, at du som menneske jo godt kan bringe en person i din femmerhår i din næse. Ja, ja. Der kan du godt have en eller anden lungesygdom med. Og hvis det er en lungesygdom, som kan overføres til grisene, så er det jo mange millioner, og måske en konkurs for den pågældende landmand. Og derfor kan svinebesætninger være lidt svære at åbne op, men jeg er ikke i tvivl om, at der er masser af svineproducenter, der gerne åbner, hvis folk vil komme og se, hvad der foregår. Ja. Og vi holder i vores stalde indimellem nogle arrangementer for nogle mennesker. Ikke sådan noget stort opreklameret, men hvor en busfuld måske kommer ind og ser, hvad er det, der foregår. Og jeg har aldrig endnu oplevet, at der er en, der har gået ud derfra og sagt til mig, de dyr, de har det værre, end jeg har regnet med. Men jeg oplever, tror alle, der kommer ind og ser det, siger, hold da op, de har det jo helt anderledes, end vi har forventet. Tror du, der kan komme et nærmest en begrænsning eller en begrænsning på eller et forbud på at eksportere dyr? Så er det jo en dansk særregel. Ja, og den skal jo godkendes af EU. Men jeg vil på nok baggrund af det, politikerne ligesom Ja. har bildt sig selv ind, at det her det er virkeligheden, så kan de jo hurtigt gribe ud og sige, at nu bliver vi simpelthen nødt til at indskærpe det her. Og det kan man sige, det er jo en det vil jo være yderst kritisk, at de gør det på et fejlagtigt grundlag. Men hvis det sker? Allerførst vil jeg bare lige understrege en gang mere. Jeg håber, at de tager ud og ser, hvad der foregår, inden de vedtager noget. Når det så er sagt, om jeg tror, der kan komme politisk indgreb, ja, det tror jeg, det kan. Jeg er meget, meget bekymret for den situation, vi har lige i øjeblikket, hvor så mange mennesker har slået sig op på, at landmændene er de værste bøller, vi har her i landet. Det er jeg bekymret for, og jeg er bekymret for den regering, som det måske ser ud til, at vi får lige nu, fordi det mest borgerlige parti, eller det mest blå parti af de partier, nemlig dem, de kalder Lilla, Moderaterne, var jo faktisk rigtig, rigtig hårde mod os i valgkampen. Ja, det skal jeg sige. Og hvis man som moderat kan hænge med sammen med Enhedslisten og Alternativet, jamen så har vi jo en eller anden form for en nedlukning af det erhverv, som jeg repræsenterer. Det handler nok mere om nogen, end det handler om noget. Det tror jeg på, der er fuldstændig rigtigt. Ja. Nu så noget som lige her afslutningsvis, afrikansk svinepest, det er jo også noget, der florerer syd for grænsen, og i vildsvin også. Ja.
Hvad er din plan B, hvis grænsen den skulle ske at blive lukket på grund af afrikansk svinepest? Altså for det første tror jeg ikke på, at grænsen kan lukkes mere. Vi eksporterer jo 15 millioner plus minus levende grise ud i Danmark. Det er cirka 300.000 om ugen, sådan i forsigtige tal. Det er umuligt at holde dem i Danmark. Vi har slet ikke areal nok til at sprede den gylde ud på i Danmark med de restriktioner, vi har i Danmark. Så derfor kan vi ikke fede dem op herhjemme. Vi har ikke kapacitet nok på vores. Vi har ikke stallene til det. Vi har ikke kapacitet på vores slagterier til at slagte dem. De kan ikke slagte mere end det, de slagter nu. De er faktisk bagefter alle de 3 store slagterier, fordi at der er flere grise til slagt i Danmark, end slagterierne har kapacitet til. Så det med politikerne siger, at resten af grisene skal blive hjemme. Vi har ikke kapaciteten til at slagte dem. Og vi har ikke ejendommen til at fede dem op. Nej. Så det er en umulighed. Og så kan man selvfølgelig lave, som du siger, så kan man selvfølgelig godt lave en regel, der hedder, at så lukker vi for eksporten, og så skal der lukkes nogle landbrug. Men hvis du lukker grænsen i morgen, så har vi jo de 300.000 grise for meget i vores stalle i næste uge. Det er vi nødt til at finde en løsning på. Så jeg tror på, at grisene bliver ved med at køre ud. Ja. Og så kan du selvfølgelig sige, jamen, hvad så med risikoen for, at de der lastbiler, de kommer med afrikansk svinepest? Ja, risikoen er der jo altid. Jeg tror, at risikoen den er en turist, der tager den spegepølse med hjem. Ja. Hvis du har en spegepølse, som du smider et eller andet sted, som et vildsvin æder, og det kan sagtens lade sig gøre i Sønderjylland, for der er fritgående vildsvin i Sønderjylland, så har vi risikoen for svinepest. Men hvis du tænker på de lastbiler, der kommer for at hente vores grise, så er de igennem så hårde nogle restriktioner ved grænsen. De bliver kørt ind i en vaskehal, de bliver vasket, de bliver desinficeret. Der er kontrol på, hvordan det er. Og hvis man finder det mindste, de går sågar hen og river bundmåtten ud, hvor chaufføren sidder og kører, om der er snavs under den. De lukker skabene op rundt omkring i bilen og ser, om der er noget. Ja. Og finder de en teskefuld, så bliver bilen sendt tilbage til Tyskland. Skal den derned, og hele vogntoget skal vaskes om. Det skal vaskes og desinficeres, så kommer det til Danmark igen, gennemgår en ny kontrol, kører igennem vask og desinfektion igen, inden det får lov at køre ud i Danmark. Hvis bilen kommer fra et område, hvor der har været svinepest, eller er svinepest, så skal den have 7 døgns karantæne, inden den må køre ud på en dansk gård. Alternativ er så, at den må køre til et eksportmarked, og det er så også det langt de fleste gør. Og der har du så sådan, at den danske bil læser ind ved en ramp, og den udenlandske bil læser ved en anden ramp. Ja. Og på den måde holder vi det adskilt, og så må den køre direkte derfra og ud af landet igen. Ja. Så jeg tror det med, at vi skulle få svinepest ind via erhvervet selv, det er en minimal risiko. Jeg er mere rej for en, der har været. Det kan også være en østeuropæer, der arbejder på en stålindustri i Danmark, der har taget en madpakke med herop, fordi spegepølsen er billigere der. Ja. Det er den store risiko. Ja. Meget den største risiko. Jamen, jeg synes, vi har været igennem rigtig mange gode ting, Jesper. Ja. Og jeg har ikke sådan lige flere spørgsmål. Jeg ved ikke, om du har noget, du lige vil byde ind med her til sidst. Jeg vil sige, hvis der er nogle politikere, der hører det, kom nu ud og se, hvad vi foretager os. Og så lav jeres lovgivning ud fra det, I ser, men ikke ud fra det, I hører. Ja. Og hermed en åben invitation. Til alle. Og du kender mit telefonnummer. Det gør jeg. Så er der nogen, der har lyst til at besøge mig, så er de hjertelig velkommen. Det er både i vores produktion, det er vores handelsforretning, og det er til en kop kaffe på kontoret. Jamen, det her med givet videre, Jesper. Tak. Tak for snakken. Selv tak. Og tak fordi du brugte tid på mig.